Gør dine medarbejdere og din virksomhed en tjeneste. Tilbyd sund og spændende frokost og få gladere og sundere medarbejdere. CMS Catering løser alle opgaver inden for kantinedrift, catering og frokostordninger til konkurrencedygtige priser. Og vores faguddannede personale anvender kun de bedste råvarer. Kom selv og smag, eller se vores forskellige tilbud på cmscatering.dk. CMS Catering. Ingen over og ingen ved siden af.